Hej og velkommen til mit studie /undervisningslokale /øvelokale her på Nørrebro i København. Jeg lavede den her lille video for at fortælle lidt om min basundervisning, lidt om mig selv og for lige at vise, hvem jeg er. Mit navn er Niels Kvist. Jeg er kandidatuddannet bassist fra Konservatoriet i Esbjerg, hvor jeg også underviser på MBK og Musikskolen. Basundervisning, det er jo super individuelt, fordi at det er jo forskelligt, hvad folk synes er fedt at spille, og hvor øvet man er. De elever, jeg har, det rækker alt fra folk, der er helt nybegyndere og aldrig nogensinde har haft en bas i hånden, og simpelthen ikke ved, hvordan den skal vende, og hvad strengene hedder, til folk, der har taget 3 år på MK og blevet optaget på konservatoriet. Fællesnævneren er, at jeg møder folk på det niveau, de er på, og så bestemmer vi sammen retningen derfra. Og den retning, det kunne være alt muligt. Det kunne være funk, jazz, noder, Metallica riff, alt muligt. Vi tager naturligvis udgangspunkt i, hvad du gerne vil lære. Jeg har lige indspillet et par musikklip, hvor du kan høre, hvad vi blandt andet kan beskæftige os med. Vi kan også arbejde med teori og hørelære, hvis du f.eks. påtænker at tage en optagelsesprøve til MGK eller konservatoriet. Derudover så kan vi optage alle timerne via mit studie her om bagved, eller vi kan lave regulært studiearbejde. Jeg håber, det der har vakt din interesse. Hvis du bruger for basundervisning, skal du bare tage kontakt. Ha' det godt. Thank you.